så skal vi i dag se lidt på det udendørs. Og hvad det udendørs angår, der ved vi jo alle sammen, at haven kan være noget af en stor tidsrøver. Men vi ser her på et eksempel, hvor vi faktisk har græs i her 2 cm længde, der gør det hele det velplejet. Og vi har et bede uden for meget ukrudt i. Så det er alt sammen, som det skal være. Nu er der så lige det ved det, at det er lige naboens have, som jeg har bevæget mig over i. Så vi prøver at gå over og se på min egen have, hvor jeg selvfølgelig hvor der er tilsvarende arbejdsopgaver at løse. Og her der har vi så, det er jo et eksempel på en have, som er ganske anderledes frodig. Se på. Og man kan sige, at græs og andre afgrøder, står måske lidt højere, men det er der råd for. Man skal bare vide at anvende de rigtige arbejdsredskaber til formålet. Så med en klipper som den her, der kan man i fejende bevægelser kan man komme hen over haven, og så kan man faktisk nå ned og få nogle af de lidt større afgrøder kortet ned til en længde, hvor det faktisk er til at holde ud og se på. Og ja, det gør vi selvfølgelig på et tidspunkt, hvor man ligesom synes, at man har lyst og tid og overskud til det. Men i dag så er det så egentlig i højere grad træværk, vi skal kigge på. Og hvad træværk angår, der er det værd at holde træet i ordentlig stand og holde det velplejet. Hvis man ikke får gjort det, så kan det udvikle sig i uheldig retning. Og her kan vi se et eksempel på noget træværk, som måske ikke helt har det så godt, som det skulle have. Og man kan teste det. Man kan eksempelvis teste det med en syl eller en skruetrækker. Det kunne jeg ikke lige umiddelbart finde, men til gengæld så har jeg et krøllejern her, som udmærket kan bruges til formålet. Ser man på noget træværk som det her i carporten, så kan man se, at her har vi måske begyndelsen til noget råd. Og der kan man med sylen, eller med i det her tilfælde krøllejernet, der kan man se, hvis man eksempelvis kan stikke ind i træet, som man kan her til roden, så er det tegn på, at træværket ikke har det for godt. Og det er, hvis man derimod vælger andre områder, der kan man se, så er det sværere at stikke ind, så har det noget bedre, men der er ingen tvivl om, at træværket her, det meget gerne vil have noget træbeskyttelse, måske endda helt en udskiftning. Ser vi på sådan en bjælke som den her oppe, så kan vi sige, den har det heller ikke for godt. Der er begyndende råd i det, så igen er det nødvendigt med noget glorie. Så hvis jeg går langsomt herhen af og prøver, så kan vi se, at træværket, ja, det har det ikke for godt. Så her er det påkrævet, at man gør et eller andet, eventuelt skifter noget træværk. Så det må vi overveje. Gøre en af dagene, når vi synes, at vi kan overskue det. Så skal vi se lidt på altanens træværk. Der er også noget, der lige kræver lidt vedligeholdelse der. Hvad altanen angår, skal vi lige gennem huset.
Ja. Og her er der også lige nogle steder, hvor træværket ikke helt har det for godt. Det vil vi lige prøve at kigge på. Det her ser eksempelvis ikke for godt ud.